og vinde blæser iskold i Thule. Hvad tid det var på dagen, ved vi ikke helt præcist, for det var mørkt for det meste på den årstid. Det var i 68 i Thule, sidst i januar, hvor vi var tømmerchat på basen og langt væk hjemmefra. Men så lød der et brag, som en bil, der kørte galt. Det gav et drøn i grunden, som når man fælder et træ. Og jeg løb ud for i kulden, men kunne ikke se spor. Og så hørte jeg stemmen på basens radio. Seks til otte mil fra er flystyrket ned, og basen den er lukket ind til nærmere besked. Nu er det langt fra det allerførste fly forlis, og det var altid svært at lande med al den sne og is. Men det var ikke altid, at alting gik så galt, og denne gang blev flyet smadret helt totalt. Det var en B-52 med farlig last ombord, der blev spredt over et område lige så stort som Aalborg. Og vinden blæser iskold i Thule. Ja, vinden blæser iskold i Thule. Først skulle det undersøges om hvad der nu var sket, så vi fortsatte arbejde og ventede resultat. Og eksperterne på Risø med forstand på sådan noget, de blev fløjet ind fra Danmark for at måle i området. Og vi hørte resultatet, og de sagde helt præcist, at det var alfa-stråler, men det var helt uskadeligt. Så vi vidste ikke andet, det var det eneste, vi sagde, hvis bare vi havde vidst, hvad vi nu ved i dag. Men amerikanerne skulle ud og balve, der nu lå, så vi byggede de slæder, de skulle fragte på. Og vi rækkede projektører på flere tusind watt til at lyse op i den arktiske nat. Og de fløj ind fra Alaska med et neokompagni, og vi byggede barakker, så de stak og kunne få lidt af. Der var ingen særlige regler, ingenting om sikkerhed. Der var ingen af os, der anede, hvad vi havde at gøre med. Så jeg tænker tit tilbage på den januar. Jeg tænker på, hvordan de mon har det i dag. Og før vi tog til Thule, så var lægerne tilfreds. Men i dag er få af os blevet mere end 60. Og dem, der gik derude i al den sne og is, ja, der er de fleste alle sammen i paradis. For de vidste ikke andet, det var det eneste, de sagde. Hvis bare vi havde vidst, hvad vi nu er i dag. Så iskold i Thule. Ja, vinden blæser iskold i Thule.